Dag. Hej, Hvem er du? jeg er din nye ven, som du mødte i går. Hvad hedder du? Kasper. Og inde på YouTube, inde på Minecraft kendt som Mukuto. Og hvad hedder jeg? Du hedder Michael. Og inde på Minecraft, Tuborg 6401. Ja. Og vi har tænkt os at gå på kojagt. Kojagt. Skal vi gå på kojagt? Jeg gider ikke, jeg kører. Det er synd for dem. Så lad os jagte dig. Okay. Jeg skrev lige til de der bitches, at jeg filmer. Ja. Så vil jeg gå ned i film. Her har vi et eller andet, ikke hos et eller andet mærkeligt. Jeg kender ham ikke. Fælde, her kommer jeg. Men han har nice skin. Og der er en, der bagboller ham, tror jeg. Og så har vi Tom, mand. Og så har vi Olivia. Og så har vi Simon. Et eller andet. Og så har vi Mathias Berner. Og så har vi... Hvor fuck er du henne? Jeg er på vej ned til fælden. Seriøst? Ja. Du har bare ikke derned. Ja. Og vi spiller på... Hvilken server spiller I på, Kasper? Robin Samse server. Ja. Og hvis jeg vil vide, hvordan man kommer derind. Vi skal bare gå ind og fucking subscribe på Robin Samse. I en måned. Ja, altså... Ja, du fortæller det. Og så skal I ind i en video, hvor de præsenterer serveren, som de har lavet sammen med Alexander Humus. Eller og Robin Kaja og Robin Samse. Og så skal du have købt Minecraft. Og så skal du ind og se en film, og så link i description, hvor du kan blive whitelistet. Det tror jeg en YouTube bruger det hele. Så du prøve lykken. Nej, Og her hedder film og prøve lykken. ja, okay. Hallo, vi skal lige vise det der bitches, så de kommer til at gå derned. Hvor fuck er du henne? Den i TPMUQ. Du. T-P-A-C-G-E-P-T. Og ham, I kan se nede i hjørnet. Det er Kasper. Ja, hej. Hey dudes. Hvor fuck er vi? Nå. Og alle jer. Jeg har selv en YouTube-kanal, den hedder Kasper Boysen. Den er ikke så meget i gang. Hey, fader, kom her noget film. Den er ikke så meget Vent. Og hvis I kommer ind på serveren og finder det her sted, så skal I ikke trykke på knappen, og så dør I. Så I kan se, der er lava dernede. Jeg prøver lige lykken. Det var dumt. Yep. Ups. Jeg kommer igen. Du kan bare tilbage. Hvad? Du kan bare tilbage. Og grunden til, at jeg ikke kan se så meget, fordi min render distance er på Tiny. Havnen på Tiny. Tiny Turtle. Men jeg går lige rundt sådan en render verden. Og Så ja, tager- jeg tager er det mega. Og jeg har jernrustning. Og enchanted bue, enchanted svær, enchanted diamantpickaxe og enchanted jernskov. Og enchanted... Jeg fik en med derned. Hvad fik du med derned? En eller anden pige. Havde hun rustning? Nej. Det var noget diamantsko. Jeg skal lige have alle mine ting igen. Jeg hacker, så jeg kan bare tage mine ting igen, jo. Standard. Skal vi ikke bare sige hej nu? Jo, filmene de kan jo ikke blive for lange. Jamen så, vi ses. Ses. Hej hej.